Hej, vi vil i dag gerne snakke om lineær vækst. Og her der ser vi et eksempel på en lineær funktionsforskrift, hvor fx er lige med ax plus b. Og det er altså det, der gør sig gældende ved en lineær funktionsforskrift, at fx er lige med ax plus b. Og her der har vi et eksempel på en lineær graf, og nu vil vi prøve at vise, hvordan man finder a og b, fordi det her er muligt på den her graf. Og hvis vi starter med b, som er det punkt, hvor grafen skærer y-aksen, så kan vi nemt se på den her graf, at b den er 0, fordi den skærer y-aksen her i 0. Og derfor så undlader vi at skrive b heroppe, hvor vi skal finde funktionsforskriften for vores graf. Og a, eller hvis vi lige hurtigt skal tage x, så er det den variable, og den ses jo hernede på x-aksen. Og a, det er hældningskoefficienten, og den finder vi ved at gå 1 til højre ud af x-aksen her, og så ser vi, hvor mange felter, altså hvor mange pladser på y-værdien den går, før den rammer grafen en gang til. Og her, der er den altså gået 1 op, og så den her graf, den får altså hældningskoefficienten 1, og det svarer bare til 1x. Så her, på den her graf, der er fx lige med x. Og når der er tale om lineære sammenhænge, så vil det altid være sådan, at når du har en funktionsforskrift, så hver gang at x den bliver 1 større, så vil man altid plus y med a. Der er den egenskab ved lineære funktioner, at når a den er større end 0, så vil funktionen altid være voksende. Og det kan vi altså se her. Et eksempel på en funktion, hvor a er større end 0, som er voksende. Og omvendt, hvis a er mindre end 0, så vil funktionen altid være aftagende, og det kunne være et eksempel på her. Og så omvendt, hvis a er 0, så vil funktionen altså altid være, vandret, som vi kunne se her. Støder man på en graf, hvor man ikke lige direkte kan aflæse, hvad a-værdien og b-værdien den er, så kan man altså ved hjælp af de her to formler, hvis man har to punkter, som vi har her, p og q, finde ud af, hvad a- og b-værdien den er. Og det vil vi nu prøve at gøre her. Og vi siger, at a den er lige med y2 minus y1, og det vil altså sige, at den er 13 minus 5, og så divideret med x2 minus x1, og det er altså 8 minus 4, og det betyder altså, at a er lige med 8 divideret med 4, og det vil altså sige, at a er lige med 2. Og så kan vi her nu regne vores b-værdi ud, da vi har udregnet a. Og så tager vi, y1, den er 5, minus vores a, som er 2, gange vores x1-værdi, som er 4. Og det giver så 8, og 5 minus 8 er lige med minus 3, og b er altså minus 3. Okay, og hvis vi skal bevise, vores forskrift, eller vores, formel for at udregne a-værdien og b-værdien, som altså ser således ud. Så kan vi starte med at bevise a. Og da begge vores punkter, altså y1 og y2, det er punkter på grafen, så kan vi jo altså lave det til to lineære funktionsforskrifter, som vi har her. y1 er lige med ax1 plus b, og y2 er lige med ax2 plus b. Og hvis man minuser de to funktioner med hinanden, så får vi altså y2 minus y1 er lige med ax2 plus b minus ax1 plus b i parentes. Og så regner vi den ud og får det til, at y2 det er lige med, så vi kan se her, er lige med y2 minus y1, og det er
lige med ax2 plus b minus ax1 plus minus b. Og så regner vi den ud. Og får at y2 minus y1 er lige med ax2 minus ax1. Og så regner vi den ud. Og får at y2 minus y1 er lige med a gange x2 minus x1 i en parentes. Og regner vi også den ud, så får vi altså, at a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og hermed er beviset for at finde, hvordan vi finder a-værdien altså bevist.